Godmorgen alle sammen. Hvor er det dejligt at se, at du er kommet i sofaskolen. Ja, for Josefine kan noget, jeg ikke kan. Hun kan nemlig se dig. Jeg ved, der sidder en masse derude. Måske midt i morgenmaden. Og jeg kan jo også se, der allerede vælter ind med små katte hernede i hjørnet. Og det er fordi, at du er kommet ind på menti.com og har tastet koden ind, der står her øverst på skærmen. Og så kan du nemlig få lov at række hånden op og sige noget og være med i timen. Men seriøst, vi kan ikke se dig, og det er faktisk anonymt. Og det er vigtigt for os, at det er anonymt. Men det vender vi tilbage til senere, for I skal ikke blive ved med at være anonyme. Vi vil gerne have jer med i udsendelsen. Og vi er jo Sofaskolens lærer. Jeg hedder Josefine. Og jeg hedder Aslak. Ja. Og vi hjælper jo jer og jeres lærere med at have den her temauge om innovation og kodning og designprocesser. Ja, det er ret meget, I skal lære på 4 dage. Altså, det har været en svær uge. Det har det, men det er da også der, det er sjovt at gå i skole. Det er, når det ikke er alt for nemt, tænker jeg. Og I har jo fået nogle udfordringer fra 3 virksomheder. I har valgt en mission, I skulle løse, og så er I gået i gang med at skabe en helt unik løsning i den her særlige coding class tema uge. Ja, med HD. Altså, det er jo ikke high definition, vel? Det er håndværk og design. Og vi har jo været nødt til at tage noget ud af håndværk og design, nemlig det der med at designe noget og få idéer. Ja. Så der er ikke nogen symaskiner med. Og man kan godt have håndværk og design i 7. klasse, så er det bare som valgfag. Ja. Og vi starter lige med at se, om der er kommet nogen i skole, og hvor I sidder henne i landet. Vi står i København i sådan en lille nødstudie, hvor vi spritter af og holder afstand, sådan så det kan lade sig gøre. I vores sofastudie. Ja. Der er mange sjællænder i dag. Der er mange sjællænder, det må man sige. Og der er også nogen, der sidder andre steder. Altså, jeg kan jo godt lide at tænke på, at der måske sidder nogen i Sydslesvig eller i udlandet. På Færøerne. Ja. I den her uge, der har I skulle arbejde med rigtig mange ting, og det er jo ikke det hele, man sådan lige bliver ekspert i på. Altså, der er jo gået 3 dage, ikke? Det er 4 dage nu. Ja, fair nok. Det er hele, man bliver ekspert i. Men der er måske nogle af jer, der har været i gang med at lave noget, og det vælter ud med små prikker nu, der viser, at I har lavet mindmaps, og I har lavet spil. Og her kan man stemme på flere ting, ikke? Det kan man. Man kan stemme på flere ting, fordi det er selvfølgelig fedt, hvis du både har lavet et mindmap, og måske har lavet et spil, eller designet en baggrund til dit spil. Jeg har spillet ret meget i Coding Lab i Scratch i den her uge. Altså, jeg har været pingviner og sommerfugle. Du har været omkring, Josefine. Jeg har spillet alt muligt samlet skrald. Ja. Ja. Nej, hvor er det fantastisk. Og hvis man ikke rigtig er kommet i gang, så er det jo det tip, at man altid kan gå tilbage og finde udsendelserne, spole i dem. Mm. Den her udsendelse kan I sådan set spole i. Hvis nu I vil høre vores fede jokes og sådan noget igen, så spole jeg bare tilbage. Mm. Og det kan også være, at du sidder en dag i september måned og ser det her. Det er vores ønskescenarie. Oh. Hvem ved? Ja, ugen den ser sådan her ud, at der er 4 dage med det her projekt. Og det er den sidste dag i projektet i dag. Det betyder dog ikke, at vi er lukket i morgen. Ej, fordi vi har faktisk en særlig 1. maj udsendelse i morgen. Special edition. Mm-hmm. Og hvis du ikke ved, hvad 1. maj er, eller gerne vil lære noget om 1. maj, eller måske er sendt i skole i morgen, fordi din skole har åbent 1. maj, så er der altså sofaskole i morgen. Yes, de blå kommuner, de holder åbent. Ja, og de røde er måske lukket? Ja, sådan er det. Plejer faktisk at være de fleste steder i landet. Okay. Så i dag er vi nået til sidste step. Du kommer til at lære at pitche, og du kommer til at lære at præsentere din løsning, og det hjælper vi dig med. Så torsdagen ser sådan ud, at du sammen med os her fra 9 til 9.35, så skal du lave dine opgaver. Og det kan være, at du laver dem med en gruppe, eller du kan være, at du laver dem alene. Og så kommer du tilbage her kl. 13, og der viser vi nogle af jeres pitches. Så jeg håber sådan, at der er nogen af jer, der vil give os tilladelse til at måtte vise det. Og det fortæller jeg til sidst i programmet, hvordan du gør det. For du skal sende en mail, ellers må vi ikke vise din video. Og måske skal du mødes med din egen klasse også og lige tjekke ind, hvordan går det. Måske skal din lærer give dig lidt hjælp. Måske har du en gruppe, du arbejder sammen med. Vi er jo altid klar, eller ikke Josefine og jeg, men der er nogen, der altid er klar til at på sofa-chatten til at hjælpe. Mm. Men det fede er jo, hvis man kan få hjælp af en af sine klassekammerater eller sin egen lærer.
Vi ved også bare, at der er mange lærere, der er rigtig travlt med at have nogle andre klasser, mm. som er i skole end jer. Så derfor har vi altså også sofa-chatten, som vi viste i går. Og ellers må man jo forstyrre sine forældre i deres hjemmearbejdsdag, hvis de også er derhjemme. Ja. Ja, der er mange, der skal mødes med deres klasse. Det gør mig lidt glad. Ja, det er dejligt at vide. Ja. Og jer, der ikke skal mødes med jeres klasse, håber jeg, kan spille noget computerspil og snakke med jeres venner, eller skrive til dem på TikTok, eller i hvert fald være i kontakt med nogen. Okay, udsendelsen her, altså din time, din lektion, den foregår sådan, at vi er godt i gang med at krydse af, og så kommer den første gæst, som er Louise. Og så bliver det altså lidt spændende, fordi for første gang nogensinde, så har vi flere gæster. Og det kræver jo lidt, fordi vi skal holde afstand herinde. Så vi kommer faktisk til at få to gæster mere, som er Nicoline og Mynte. Og de skal vise dig, hvordan man laver et pitch. Så vi skal sammen have lavet verdens bedste pitch, sådan så du kan sidde og lære det derude. Hvor gammel er den nu lige, Nicoline og Mynte er? Ej, det tør jeg ikke sige, fordi hvad hvis jeg siger det forkert? Jeg ved, de går i 7. klasse. Oh. Vi må spørge dem, når de kommer, hvor gamle de er. Og så får du dagens opgave. Dagens opgave, det er jo i slutningen af den her designproces. Vi startede med at få noget viden, så har I fået en udfordring. I arbejdet med idéer og en prototype, og nu er vi over i de to sidste cirkler, nemlig forbedring. Det vil sige, at du går ind i dit spil og måske lægger nogle flere knapper på, eller lægger noget lyd på, forbedrer dit spil, din app. Og så er det præsentationen, som er det allervigtigste. Det er faktisk lige meget, hvor godt dit spil er, hvis du ikke kan præsentere det. Og præsentationen, det gør man jo med det, der hedder et pitch. Og det vil jeg sige, var en super kort præsentation. Boom. Altså helt kort. Pitch med P. Yes. Og det er jo faktisk ret svært at pitche. Fordi når man pitcher, så kommer man jo til at sige, det er bare fordi, at jeg har lavet sådan en app, der kan alt muligt. Altså, den er rigtig fed. Forstår du, hvad jeg har... Altså, nej, så skal jeg virkelig have en god fantasi, eller kende dig, eller have sådan noget telepatiske evner for at gå ind i Josefines hjerne. Ja. Og hvem ønsker det? Ja. Jeg tror, vi skal have en ind, Aslak, som har pitchet hundredvis af gange. Ja. For jeg kan se, at de derude er lidt utrænede pitch. Så vil du ikke hente vores gæst, Louise? Det gør jeg med det samme. Yes. Så... lige nu er du måske utrænet i at pitche, men jeg ved, at den her time den kommer til at lære dig nogle meget enkle trin til, hvordan du kommer i gang med at pitche. Velkommen til, Louise. Tak for det. Og tak, fordi du ville komme. Altså, jeg har jo lige sagt, at du har pitchet hundredvis af gange. Ja. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Og jeg har lavet nogle virkelig dårlige nogle, og så har jeg lavet nogle lidt bedre, og så har der været nogle, jeg har skudt det helt forkert med, så... Men ja, rigtig mange gange i hvert fald. Altså, vi plejer at sige her i sofaskolen, at første gang man gør noget, så bliver det nok ikke helt perfekt. Præcis. Så man skal øve sig på det. Ja. Altså, uden lige at lave dit pitch, kan du så... Og det er jo sådan lidt underligt det her, fordi hvis jeg beder dig om at fortælle om det, du har lavet, så har du nærmest allerede lavet pitch. Men hvis du nu lige kort skulle fortælle, uden det var det fulde pitch. Det gør jeg. Hvad har du så lavet? Jamen, jeg har lavet sådan en lommepenge-app. Måske kender nogen af jer den faktisk allerede. Og man kan tjene penge på at lave opgaver, man kan tjene ugentlige og månedlige lommepenge. Og så kan man faktisk også få et kort, når nu man har sparet for eksempel 100 kroner op. Så kan man faktisk gå ud og bruge de penge, men virkelig nøje tænke over, hvordan man bruger dem. Men så har man mulighed for også at bruge penge ude i butikkerne. Ja. Og du har jo pitchet det mange gange, som vi aldrig har hørt, men man har faktisk haft muligheden for at høre dit pitch, fordi hvor er det, du har pitchet det henne? Jamen altså, jeg har jo pitchet det over for familie og venner, og hele tiden over for investorer og sådan noget, men jeg har også været inde på inde i Løvens Hule, det program, hvor mange har set det. Det er rigtig der faktisk over 130, der har set, og det er jo nogle sæsoner siden, eller et år siden det var måske. Ikke sidste sæson, men forrige sæson. Så der kan man se der pitche det. Ja. Og altså, vi skal jo lige høre, for det sidder der måske nogen og tænker, endte det med, at du fik en investering fra nogle af løverne? Jamen, det gjorde det faktisk ikke, fordi at de sagde, at vi var, at vi var meget billigere, end jeg synes, vi var. Så altså, de ville slet ikke give... de synes kun, vi var kun 13 millioner værd, og jeg synes, vi var meget mere værd. Og så sagde jeg, det kommer ikke til at ske. Ja, så I blev ikke enige? Vi blev simpelthen ikke enige. Ja, men jeg kan huske, at de faktisk rigtig godt kunne lide ideen. Ja, det er rigtigt. Okay. Når nu at man laver sit pitch, så skal man jo tænke over forskellige ting, der skal være med i pitchet.
Og den ene ting, man kan tænke over, det er jo målgruppen. Og nu har I jo hørt meget lidt om Louises produkt, men det kunne være lidt interessant at se, hvad de tror af din målgruppe. Vi skal nok afsløre det bagefter. Ja. Fordi det sværeste at finde ud af, det er jo, hvem skal have ens produkt. Hvorfor skal man egentlig kende sin målgruppe? Kan du ikke lige sige noget om det? Jo, men altså, det er fordi, at den største fejl, man egentlig kan lave, det er at sige, at ens målgruppe er alle i hele verden. Fordi så rammer man faktisk slet ikke nogen. Men det, man kan gøre, det er, at man kan prøve at tro, at man har en målgruppe, så kan man prøve noget af på dem, og så kan man finde ud af, om det så er den eller ej. For det viser sig så tit, at man sådan finder ud af, om det var måske lige lidt ældre, eller lige lidt yngre, eller et andet køn, eller et andet sted geografisk. Så det lærer man. De synes, at din målgruppe er børn fra 8 til 18 år. Hvad siger du om det? Er det din målgruppe? Jamen, det er det faktisk. Men vi er også meget i tvivl internt, faktisk, eller inde i My Money. Der er vi lidt i tvivl om, hvem der er den vigtigste, om det er forældre eller det er børnene. Fordi at det er faktisk forældrene, der beslutter, om man nu må få et rigtigt betalingskort, og det er dem, der skal gå ind og sige ja til det. Men omvendt er det jo også børnene, der skal bruge det og være glade for at bruge det. Så det er faktisk de to øverste her, der er helt rigtigt gættet. Men det er jo forældrene, det ved jeg i hvert fald tit, at det er jo forældrene, der trykker på købknappen eller bestilknappen. Så derfor, når I sidder derude og tænker, om det er jo et produkt til mig, for det er jo rigtigt nok, at det er et produkt til jer, men jeres forældre er de allervigtigste, fordi hvis jeres forældre ikke vælger produktet, så er det jo lige meget. Ja. Og der er også nogen, der har sagt alle, og det er jo en farlig fælde at sige det til alle, fordi som Louise siger, så bliver det til ingen. Og når man laver et produkt, så er det jo altid en udgangspunkt i en udfordring, en mission. Og det har de jo haft derude. De har jo haft forskellige missioner. Og de kan jo så vælge her, hvad kunne være din mission? Hvad synes du om de her udfordringer eller missioner? Jamen, det er jo faktisk, alle tre er jo faktisk nogle af udfordringerne. Så det bliver spændende at se, hvad for en du vinder. Ja. Lige nu, der ser det ud som om, at udfordringen er, at børn ikke har dankort af den, der fører. Hvis du skulle vælge en af dem, der var den største udfordring, som I sådan er mest optaget af, hvad er det så for en? Jamen, jeg synes faktisk, det er den sidste her i forhold til at lære om, hvad værdien af penge egentlig er. Fordi det er så svært. En gang, der var det jo kontanter, man havde siddet og mønter ned i en sparegris. Og nu er de jo bare slet ikke til at have med, altså man kan slet ikke røre ved dem. Nej. Så de er jo meget svære at forstå egentlig, at et tal på en skerm, hvis der står 100 kroner, at det rent faktisk er penge, man kan bruge. Så det er ligesom det allervigtigste for os. Altså jeg har nærmest heller aldrig kontanter. Altså jeg swiper jo alle penge. Ja. Så det kan jeg godt forstå. Og jeg vil faktisk også have svært ved at give lommepenge til min datter, fordi hvis jeg skulle give hende en femmer, jeg har jo ikke en femmer. Det er jo det. I kontanter i hvert fald. Nej. Nå, nu har vi hørt lidt om det, og så er jeg i hvert fald ret nysgerrig på at høre, hvordan du pitcher. Ja. Så må vi få lov at høre dit pitch? Altså, sådan, tør du sige det her til alle dem derude? Ja, hvor mange er der? Hvis der er rigtig mange, så ved jeg ikke, altså, vi kan jo se, hvor mange der kommer ind og stemmer. Og så ved jeg, der sidder 700 cirka lige nu derude og ser på. Så jeg ved ikke, om det er det største publikum, du har pitchet for nogensinde. I Løvens Hule var der nok også ret mange, der så med. Ja. Men lad os høre dit pitch. Ja. Og 30 sekunder, ikke? Jo, det er omkring, tænker jeg meget godt. Okay. Så er jeg klar. Er I også klar? Det kan I ikke svare på. Okay. My Money er en lommepenge-app til børn i alderen 8-18 år og deres forældre. Og man kan tjene lommepenge ved at tage ekstra opgaver, og man kan tjene ugentlige og månedlige lommepenge. Og så kan man opgradere til at få et betalingskort til. Det er vel det, er, eller hvad? Var det kun 10? Jeg ved faktisk ikke. Jeg har sådan en ur herovre, jeg står og skæver til. Jeg lagde ikke mærke til, hvad det stod på, da vi startede. Det var mega kort. Ja, men prøv at høre, man kan jo også have pitches af forskellige længder, ikke? Jo. Man kan jo vel have sådan, altså, ved du, hvor langt det længste er, du har lavet? Jeg har jo holdt foredrag om My Money. Altså, jeg har jo faktisk holdt oplæg i en time og halvanden og sådan noget omkring My Money. Og også kommet ind på det, I også har snakket om tidligere på ugen med konkurrenter. Og hvordan vi er i forhold til konkurrenterne og sådan noget. Så man kan jo dykke rigtig meget ned i det, men så er det ikke et pitch længere. Nej. Hvor langt er det i Løvens Hule? Fordi man ser jo ikke alt. Nej, man står faktisk derinde i en hel time. Okay. Og
og man skulle også passe på, at man ikke stod på hælene og sådan noget, så man ikke besvimler. Jeg har hørt, der er nogen, der besvimler derinde. Ja, det var der også. Okay, de lagde mærke til, at du snakkede om målgruppe og løsningen, og en ensom konkurrenter, er der nogen, der har svaret, og fordele, og sådan en præsentation i det hele taget. Ja. Jeg har den her skabelon med, og det kan være din hjælp til at opbygge dit pitch. Du starter med det, der hedder en krog. Ja. Ved du, hvad jeg mener der? Jamen, det er nok noget, som jeg egentlig manglede lidt, tror jeg. Men er det ikke et eller andet, hvor man siger, hvor man virkelig fanger publikums opmærksomhed? Jo, det tænker jeg, at det kan være, at man starter med... Altså, jeg ved ikke, om man kunne starte med et spørgsmål, for eksempel. Ja. Har du heller aldrig kontanter? Og så er vi selvfølgelig også lidt i gang med udfordringen. Og jeg vil lige sige, det er jo ikke sådan, at der er én måde at lave pitch på. Men det her, det er en hjælp til dig, der ikke har prøvet det før. Så hvis du kan starte med at sige et eller andet, hvor man bare sådan helt nu nysgerrig. Altså, der er også nogen i Løvens Hule, har et eller andet med, ikke, hvor man bare tænker, jeg må høre mere om det. Ja. Og så er der jo en udfordring. Forældrene har ikke nogen kontanter, eller børnene ved ikke, hvor mange lommepenge de har fået. Mm. Så er der en løsning. Vi har lavet en app, hvor man kan betale lommepenge. Ja. Og så er der fordelene. Hvorfor er det her fedt? Og den her model, den skal du lære at bruge. Men for at du kan lære at bruge den, så skal vi måske lige forbi, hvorfor skal man overhovedet lære at bruge den? Altså, hvorfor skal man lave et pitch? Jamen, det kan for eksempel være, hvis man var ude og møde en masse nye mennesker, og de så spørger, hvad laver du så? Ja. Og hvis man så skal stå og snakke i 20 minutter og prøve at forklare, hvad det er, man laver, så kan det være, at de mister fokus og ikke synes, det er så spændende. Ja. For eksempel, hvis man er ude og skal finde nogle forretningspartnere, og man skal finde dem hurtigt, så skal man hurtigt overtale dem om, at det er noget spændende og noget vigtigt. Så det er faktisk det allervigtigste, at man ligesom kan sige, det her er en god idé, I skal lytte på mig. Ja. Hurtigt. Og for at vi har noget at øve os i at lave et pitch på, så har jeg jo fået nogle elever med i Sofaskolen, og det er jeg jo simpelthen så glad for. Så lige om lidt, så skal vi byde velkommen til Nicoline og Mynte, som går i 7. V på Østerfejl Magtsgades Skole, og de er simpelthen så modige, at de er kommet her ind med det, de har arbejdet med i løbet af ugen, og så skal vi sammen forsøge at lave verdens bedste pitch. Så nu er jeg spændt på, om vi har Nicoline og Mynte. Det har vi. Og det er jo sådan lidt mærkeligt det her, fordi at jeg står og vinker til dem, og I må godt vende jer om at lige kigge på mig. Og vi står jo så mærkeligt her i studiet, fordi at vi skal holde afstand, og vi kan ikke have verdens længste studie. Så Nicoline og Mynte, hvilken udfordring er det, I har valgt at arbejde med? Vi har et kort for kroppen. Ja. Og kan I lige sige lidt om, hvad var det gik ud på, eller hvad var det udfordringen var? Altså udfordringen er, at der er... I den moderne tid her, der er der mange, der sidder 7 timer på en dag, og sidder og kigger i deres computer på et kontor. Så der er ikke særlig mange, der får dyrket motion, og det er rigtig vigtigt både for ens krop og for ens udvikling. Mm-hmm. Fantastisk. Og hvad synes I, vi skal starte med derude? Skal vi starte med at høre sådan lidt om deres løsning, eller skal vi starte med at se deres prototype? Jeg vil lige sige, det er jo ikke altid, når man pitcher, at man kan få lov at vise sit produkt. Nej. Altså, nogle gange kan man jo ikke få lov at vise det. Nogle gange så kan man kun få lov at sige noget om det. Ja. Men her har I muligheden for at vælge. Og Nicoline og Mynte, jeg vil sige, at... jeg skal spørge om noget. Fordi Aslak, han spurgte om, hvor gamle I var, så vil jeg lige sige. Og har vi overhovedet hørt, hvem er der, Nicoline og Mynte? Hvad I lige skal sige, hvem der er hvem, og så hvor gamle I er? Jeg er Mynte, og jeg er 13 år. Og jeg hedder Nicoline, og jeg er også 13 år. Så har vi styr på det. Fantastisk. Vi vil rigtig gerne se jeres prototype. Det er der over 70%, der har stemt på. Så må vi se den. Ja. Ja, den har her vores app. Den hedder Run for Fun. Og så trykker man på start her. Så har vi en menu, hvor at man, der er ligesom forskellige ting, man kan trykke på. Så for eksempel, du kan vælge, om du vil træne med dine venner, eller du vil træne med point, eller om du vil træne med musik, så du ligesom selv kan vælge, hvad du mest er til. Ja. Hvad sker der, når man trykker på træn med venner? Altså i den rigtige app? Altså i den rigtige app, så vil man så kunne videochatte med sine venner, imens man så træner. Så man ikke er alene om det. Ja. Hvad sker der på de andre knapper? Træn med point, der kan du træne, og så kan du optjene nogle point til en præmie. For eksempel, du kan vinde et gavekort,
eller en oplevelse, eller sådan noget i den stil. Og træn med musik, der er der noget musik, der er valgt til nogle forskellige øvelser, så du kan træne til nogle bestemte øvelser, så der ligesom passer noget musik til. Ja. Fantastisk. Okay, skal vi se, om vi fire sammen kan få lavet det her sådan... måske skal jeg lige høre, er der noget, vi... Prøv lige at fortælle bare lige lidt om jeres projekt ellers, ud over det, vi har hørt. Er mere, vi skal vide? Nej. Vi har hørt sådan det hele. Okay, så vi skal se, om vi ligesom kan få opbygget det her til et pitch. Ja. Og den måde, du kan gøre det på derude, det er, at du fortæller om dit projekt i 5 minutter. Altså fortæller du bare løs. Det kan være til din klassekammerat eller en derhjemme. Og når du så har fortalt løs i 5 minutter, så sætter du ud på 1 minut, og så fortæller du kun 1 minut. Så kommer det vigtigste med. Og så hvis du er rigtig sej, så går du ned på at fortælle på 10 sekunder. Og det er jo nærmest én sætning, ja. Man kan nå at sige. Kan du sige noget om My Money på 10 sekunder? Jeg tror nærmest, mit andet pitch faktisk var helt nede på... Det var alt for kort i forhold til, hvad jeg lovede. Ja. Men ja, så vil jeg nok bare sige, at My Money er en lommepenge-app. Og man kan spare penge op, og man kan bruge penge. Sådan. Det kunne være sådan 1-2 sætninger. Yes. Så vi skal altså have lavet det her pitch her, og vi skal jo starte med en eller anden krog. Altså Mynthe og Nicoline, har I en idé om, hvad den første sætning kunne være, som fik folk lyst til at lytte på jer? Altså måske det der med, at man kan træne på forskellige måder. Ja. Man kan træne med musik og træne med venner. Sådan lidt med, hvordan man træner bedst, så kan man vælge forskelligt. Okay. Hvad kunne vi, hvis vi skal lave det til sådan en sætning, har du en idé, Louise? Jamen, altså jeg synes faktisk, at I selv startede godt før, da I præsenterede. Ja. I sagde noget med nutiden eller moderne eller et eller andet, så man kunne måske lave et eller andet med, kender I det lige nu og her i corona, hvor man sidder derhjemme og ikke kan bevæge sig, eller man sidder meget stille, eller sådan prøver. Mm. Man kunne måske starte med et spørgsmål. Hvad skal vi vælge? Har I nogle flere idéer, piger? Vi må lige snakke lidt igennem. Ja. Det er noget meget god, den der med, kender du det, at du sidder her alene i coronatiden, og ikke slet ikke får dyrket motion? Ja, det var altså, super godt. Den starter vi med. Den var perfekt. Og så synes jeg nemlig, at så kan vi det der med, at Mynthe, hun sagde noget om, at der er forskellige måder at træne på, den synes jeg, den passer måske ret godt ind i fordele. Yes. Altså, fordi vi har jo det der med fordele til sidst. Eleverne derude har sat pitches dele i rækkefølge, og de er helt enige om, at vi skal starte med en krog. Altså, kender du det, du sidder alene i coronatiden? Ja. Og så skal vi jo have udfordringen. Hvad vil I sige, at udfordringen er? Altså, udfordringen er jo, at det er svært at få dyrket motion med andre mennesker, når man ikke må være sammen så med andre mennesker. Ja. Yes. Ja. Kender du det, at du sidder alene i coronatiden? Og så kommer det er svært at få dyrket motion med andre mennesker. Ja. Altså du byder bare ind, hvis du tænker, at der er noget, der kan du. Ja. Så har vi lidt udfordringen. Det synes jeg. Skal der en mere ting med på udfordringen, synes I, piger? Nej. Nej. Så skal vi jo have løsningen. Hvad vil I sige, hvis I bare lige skulle fortælle med ord, jeres løsning er? Altså, i den her app kan man sådan træne sig med sine venner, uden at man behøver at være sammen, fordi at det er over videokamera. I den her app kan du træne sammen med jeres venner, uden at I er sammen. Yes, det er jo en løsning. Ja. Vi hører, det er en app. Måske også noget med, at det er sjovt, eller man kan gøre det på forskellige måder, også med musikken og de andre dele af løsningen, I har lavet. Ja. Så... Men nu skal jeg se, om jeg kan huske det. Med den her app kan du træne sammen med din, kan du træne på sjove måder sammen med dine venner. Og så kommer det der med fordelene. Prøv lige det der med, at der var forskellige måder. Prøv lige at fortælle, hvad fordelene var, eller hvad var det for nogle forskellige måder? Ja, fordelen er jo, at man kan træne på forskellige måder. Man kan både træne med sine venner. Ja. Man kan også træne med point, så man bliver motiveret på den måde. Ja. Og man kan også træne med musik. Så vi har mange forskellige måder, at man kan træne på. Ja. Mange forskellige måder, man bliver motiveret på. Ja. Det kunne man godt lige ramse op, kunne man ikke det? Bare lige tre. Jo, altså tre lidt ord. Ligesom du, det har du næsten allerede styr på, Nicoline. Ja. Og har I overhovedet, Mynthe og Nicoline, snakket om, hvad der allerede er på markedet?
Altså, der er jo lidt sådan... 7 Minutes, for eksempel. Ja, ja, og ja, sådan en app, hvor man kan gå, og så får man penge. Ja. Er der også. Hvordan adskiller jeres app sig? Der er flere muligheder. Altså, alt er samlet på én app. Så den sætning, den må du også lige holde fast i. Den kunne jeg virkelig godt lide. Alt er samlet på én app. Eller alt er samlet i én app. Den synes jeg var ret god. Yes. Og hvad sagde du mere så? Det tror jeg var det hele, jeg sagde. Ja. Jeg har lagt mærke til, at der er noget med videoopkald. Ja. Er der Day 7? Nej. Nej. Altså, jeg tænker det der med, man kan jo godt facetime med sine venner, men ja, det er jo ikke sikkert, at man lige facetimer og træner sammen. Men hvis man har en app, hvor man trykker på en knap, og så ja, tænder den kameraet, og så laver den øvelserne og guider ja, en, altså, så vil man være mere tilbøjelig til at gøre det. Det er faktisk egentlig... Altså findes der egentlig en app, hvor man kan lave sådan noget, altså sådan holdtræning, ligesom noget i fitness, altså hvor man så laver holdtræning sammen? Jeg har ikke set det. Nej, det har jeg heller ikke. Så hvis du gerne vil have den her app, så er det altså Mille og Nicoline og deres app. Hvad hedder jeres app? Den hedder Run for Fun. Run for Fun? Fedt. Fantastisk. Det fortæller også, det er sjovt. Ja. Okay, hvad kunne vi slutte af med at sige? Har I selv nogle idéer, Mille og Nicoline? Sådan en afslutning. Ikke rigtigt. Hvad kan man slutte af med, Louise? Hvad skal det være? Appen, den er der, så kunne man sige, ja, det ved jeg ikke, om man kunne sige, gå ind og download den nu. Ja, ja. Men så det må godt være en opfordring ja, til sidst. Hvis det er det, man vil have. Ja. Eller, altså, kan det også være sådan noget med, vil du også være med, eller sådan noget? Ja. Er du klar til at komme i dit livsform sammen med dine venner? På en sjov måde. Ja, så hent appen nu. Hvad synes I om det? Ja, ja, det er godt. Altså, vi skal overbevise, ikke? Jo, det er rigtigt. Okay. Den er bedre end download-app. Den var kedelig. Ja, måske skal det være sådan lidt, man bare tænker, oj, nu har jeg en god... Jeg har sat en hej ind til sidst og skrevet haps her i programmet, fordi jeg tænker sådan, det sidste skal være sådan haps. Altså, vi har krogen først og får fat i folk, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det første var. Nå, det var noget med, kender du det, at du ikke får trænet, ikke? Jo. Og så har vi en udfordring, som det er svært at dyrke. Jeg står her og kigger langt over på nogle noter. Det er svært at dyrke motion i den her coronatid. Ja. Det er bare altid svært. Ja. Løsningen er, at... Run for fun. Man skal huske at sige, hvad det er. Vi skal huske at have run for fun med. Ja. Nu det har et navn. Ja. Og løsningen er den her app, hvor man kan træne på forskellige måder. Med musik og få point og alt muligt. Ja. Og i forhold til andre apps på markedet, så kan man træne med video, ikke? Ja. Og samle point og sådan noget. Mm. Okay, piger, prøv lige at sige, I behøver ikke tænke sådan, det er det færdige pitch, men kan I prøve sådan at tale pitchet igennem, altså kan I prøve at gentage sådan punkterne, vi har været igennem? Tør I? Ja. Ja? Ej, hvor er de seje. Ja. Det er de sejeste elever, vi har herinde. kender du den også helt alene her i coronatiden, og du bare gerne vil ud at træne, men du har ikke motivation til det. Så derfor har vi lavet den her app, der hedder Run for Fun. Hvor du både kan træne med dine venner, med musik og med pring, som du kan bruge på ting. Ja. Fantastisk. Ja, og der er jo andre apps, man kan gøre det for, men det her, der er alt, det hele er samlet i én app. Så du skal bare gå ind på appen, og så skal du bare klikke på det, du gerne vil. Ja. Yep. Er du klar? Er du klar? Ja. Hvad var det, vi snakkede om med det der haps til sidst, hvad det kunne være? Ja, er du klar på at komme i dit livsform? Ja. Ej, men hvor er det fedt. Det synes jeg er mega fedt. Det var altså, meget Louise... godt. Det var næsten som om, I havde øvet, at I lige skulle skifte os. Ja, ja. Jeg så også lige kigget lige over på hinanden. Ikke? Altså, det er jo også svært, når man er flere. Ja. Louise, vil du prøve at holde det? Det der pitch? Ja. Altså, nej, nu er den væk. Vi har lidt hjælp derovre, eller vi kan prøve sammen. Nu har pigerne jo prøvet, det er jo lidt tavlet, ikke? Okay. Vi prøver. Ja. Kender du det, at man er alene derhjemme, og det er mega svært at få dyrket motion? Med vores app, der kan man træne på en sjov måde, alene, men sammen med sine venner. Og det hele er samlet i én app, både med musik og det hele. Er du klar til at komme i dit livsform? Ja! Yeah. Hvad skal vi sige om de der konkurrenter der? Fordi at den har jo sat i parentes, man kan tage den med. Er det dumt at sige, ja, vi ved godt, at alle andre har lavet det? Eller hvordan får man det med, uden at det sådan...
Altså, det kommer meget an på, hvad det er for en, altså hvor store konkurrenterne er, ikke? Fordi at, men det er faktisk altid godt at sige, at det er godt, at der er nogle konkurrenter, fordi hvis der ikke var nogle konkurrenter, så var det nok lidt dårligt, det man havde gang i, og så var der nok ikke rigtig noget marked for det. Ja, så jeg tror, det vigtigste er faktisk, at der lige er nogen, der har bevæget sig ind, eller i hvert fald har haft idéen og prøvet, og at der er nogen lige på det område der. Og der er jo rigtig meget med altså, træning og apps og videoer og sådan noget, så hvis man kan finde noget og kombinere, så man ligger lige et godt sted imellem, så skal man forklare, hvordan man er i forhold til konkurrenterne. Ja. Jeg tænker også, Pia, I kan jo godt bruge det sådan, Nicoline og Mynte, at I siger, i forhold til andre apps, så kan vi det her. Ja. Altså forstår I, hvad jeg mener? Så i stedet for at sige, at vi ved godt, at alle andre har lavet det, altså man så siger, i forhold til alle andre, så kan vi det her. Ja. Mm. Altså, jeg tror, Mynte og Nicoline, at de har fået rigtig meget hjælp af at se jeres derude. Og jeg kan fortælle, at I fordeler jer helt naturligt mellem dem, der ikke tør, og dem, der godt tør. Ja. Og jeg håber, I tør lidt mere. Så skal Mynte og Nicoline have en kæmpe tak og en kæmpe hånd. I er sindssygt modige. Jeg synes, at det er et unikt produkt, fordi jeg har aldrig set en træningsapp, hvor der er videoopkald inde i appen, sådan så man starter det og ser samme skærm med øvelser og ser hinanden. Det har jeg heller ikke. Jeg synes, det er en unik idé. Tusind tak, piger. Så skal vi have eleverne i gang derude med at lave deres eget pitch, og de synes, at Nicoline og Mynte er ret cool. Det synes jeg også. Så vil jeg også sige tusind tak til dig, Louise, fra My Money. Du er også rigtig cool. I lige måde. Og så må du godt skifte plads med Aslak, fordi så vil jeg sige til dig, hvis du har lyst til, at dit pitch bliver vist herinde på skærmen. Velkommen tilbage, Aslak. Tak. Hvis du har lyst til at sende dit pitch ind til os, så vi må vise dit ansigt, altså vise din video, så skal du sende det til sofaskolen@alinia.dk. Du kan tage din mobiltelefon, lige tage et billede af adressen, ellers står den også inde i dagens opgave. Eller spole tilbage. Eller spole tilbage. Fordi hvis du ikke sender den til os på mail, så må vi ikke vise dit ansigt her i programmet. Du kan også uploade det til SofaTube, sådan så vi kan se det og give lidt feedback. Men vi viser det altså kun i programmet, hvis du sender en mail. Show your face. Yes. Så er der lidt en bonus, fordi hvis du sender det ind til os, så får vi faktisk også virksomhederne, altså SAP og NNIT og Netcompany. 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 Så får vi de tre virksomheder til at give feedback til dig, så du kan faktisk få en medarbejder inde i virksomheden, der fortæller om din idé er fed. Og det var jo faktisk NNIT, Novo Nordisk IT, der havde givet Nicoline og Mynte deres mission. Så jeg kunne virkelig godt tænke mig at høre, hvad de siger til den her løsning. Ja, det kunne være lidt spændende. For vi er jo lærere, men de sidder derude og faktisk laver IT-løsninger. Ja. Så vi har måske omkring 20, der vil sende deres video ind. Vi når ikke at vise dem alle sammen i programmet, men I vil få en feedback fra virksomheden på mail. Mm. Så i dag der skal du finpudse din app, og du skal lave dit pitch. Det er de to ting, du skal i dag. Og måske er vi rimelig godt med derude. Ellers så gå ind og spole tilbage, som Aslak siger. Læs dagens opgave. Spørg en klassekammerat. Spørg en klassekammerat. Og altså, hvis ens lærer ikke har tid, så er der sofa-chatten. Og vi viste i programmet i går, hvordan man kommer ind i sofa-chatten. På sofaskolen.dk, og så går man lidt ned, og så finder man chat-ikonet, og så sidder faktisk nogen og kan hjælpe der, hvis man er helt lost. Mm. Og her har du dagens opgave. Inde på alinia.dk/sofaskolen, der ligger dagens opgave, hvis ens lærer ikke lige har linket til den. Og kan I se hele adressen dernede? Det håber jeg. Det kan I nu i hvert fald. Der, det er der, dagens opgave ligger. Og jeg kan ikke sige det nok. Hvis I vil have jeres pitch med, så skal I sende en mail, fordi vi skal have godkendelse for, at vi må vise jeres video og jeres ansigt. Så derfor skal I skrive til sofaskolen@alinia.dk, så sender vi jeres pitch ud til virksomhederne. Hey, Josefine, jeg har det. Ja. Du står sådan og lokker og gulerod og sådan noget, ikke? Men jeg har pisken. Ja. Hvis ikke der er nogen, der sender os tilladelse til at vise den, så skal I høre på Josefine og mig i et kvarter i eftermiddag. Vi vil meget hellere vise jeres pitches klokken 1.
Vi skal til at ringe ud. Det skal vi. Og det er jo mig. Vi ses klokken 1. Får jeg også lov til at lave noget i dag. Ja. Hej.